Hej YouTube, jeg har lavet en ny ting i en vlog. Jeg lige vil også spille fodbold. You nasty motherfucker. Nu sidder vi sammen med computer. Her kommer jeg og spiser en teske. Så kører Ronny Cinnamon Challenge. Chili! Ja, med chili. Skal holde det her? Kanel Challenge med chili. Jeg skal ligesom have fat i den her, så jeg kan fucking hurtigt. Fy for fanden, mand. Kom så, hurtigt. Bare helt tisken. Oh my god. Er det stærkt? Er du sikker? Søg hovedet! Tak for i dag. Ja, vi ses YouTube. Skal du lige sige farvel?